I er ikke færdige nu. Slap af, Mia. Tusind tak for en fuldstændig perfekt tur. Det var hammerende hyggeligt. Jeg vil bare lige lave en kort opfordring. Jeg opfordrer bare lige til, at nu har vi den her lille kort tur ind til Mia igen, og så er der nogen af os, der simpelthen er på stranden. Nogen, der ikke gør. Så lige et lille stykke ind til Bro. Skal vi ikke bare give en fuld hammer i vognen og bare gå fuldstændig kort? Helt sikkert. Hørt til dem, som har lyst til at tage ned på stranden. Stemmer for, at så laver vi en nøgenbadning, og så skruer vi af med et brag ned på i fællesskab, og vi tager det øl og det sprut, vi nu har i vognen med ned, og så giver vi lige gas det lille kort stykke tid, vi lige kan i øl. Ja. Og så håber jeg, at så mange som muligt har lyst, for det kunne være røvfedt, hvis vi lige kunne blive sammen lige lidt længere, for man har jo lyst til at give slip på jer dejlige mennesker. Det har været fuldstændig fantastisk. Tak for det. Skål! Skål! Nå, er du målet? Lad nu for helvede! Drenge! Er du målet? Målet! Jeg kan ikke holde den selv for os. Du skal lige lidt længere derovre. Hvad siger du? Lidt længere derovre, så kan vi få fronten mod dig. Der vil jeg gerne sige tak til jeres opbakning og tak. Jeg skal komme i gang nu. For en dejlig klasse, ja. Vi har fandme haft mange gode tider. Og altså, selvom vi tænker sådan lidt, vi ser os ikke hinanden mange gange endnu, så er det her faktisk vores rigtige sidste gang tilbage. Men der bor Lasse og Frederik også i Aarhus, så der er plads til alle. Men det er seriøst sidste gang. Og tænk, hvor mange tider vi har haft sammen, så vi har været så med sådan en postkrone, eller og lidt rundt af muligt underligt folk, der prøver. Eller bare flytte til kampen. Jeg vil have målet! Jeg vil lige sige meget kort, at det er det første sted, hvor jeg nogensinde følte mig fuldstændig velkommen. Det var i den her klasse. Okay, 1, 2, 3, målet! Og så gruppekraft. Det gør vi også mere. 3, 2, 1! Fældskrab! Under Sidste billede på vognen! Sidste billede på vognen!